Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den her video er betalt og sponsoreret af Disney. I dag der skal jeg lave en roomtour blandt andet, som jeg har glædet mig rigtig meget til, fordi der har været virkelig, virkelig efterspurgt, og det er sådan noget, der bare altid er efterspurgt på YouTube af en eller anden grund. Så ja, jeg glæder mig til at vise jer mit værelse, fordi at jeg har nemlig modtaget nogle plakater og rammer fra Disney. Værelset det blev lige lidt pænere, det er egentlig også derfor, jeg ikke rigtig ville vise det, fordi det har været meget kedeligt. Men så efter jeg har fået de her rammer, synes jeg, at ja, nu kan jeg godt vise det til jer. Ja, jeg modtog plakaterne for noget tid siden, og det har jeg også et klip af, at jeg modtager dem, og jeg pakker dem op og hænger dem med rammer osv. Så det vil jeg vise jer. Og så kommer der en roomtour, som min lillebror filmede. Så det må jeg lige bære over med. Ej, han er okay, det var min kamera, der spadsede. I får også en rabatkode, som hedder Christine. Og den giver 25% rabat hos Disney. Så det kunne være, at jeg kunne tænke nogle af de plakater, jeg har valgt, eller nogle andre måske, fordi de har virkelig mange udvalg. Og ja, den kode den gælder fra den 24. oktober til den 26. Men ja, lad os bare komme i gang med videoen og se, at jeg får modtaget rammerne og min roomtour. Okay, så jeg har modtaget en kæmpe pakke fra Disney. Ja, okay, jeg har åbnet den, det kan I godt se. Men nu åbner jeg den lige igen. Jeg har modtaget en masse rammer, som I kan se her. En af dem, det er så kun rammen, det her. Det er jo mere plakater, end det går ud på. Ja, jeg tænker, at jeg lige tager alt det her ud. Jeg har modtaget alle rammerne, som ligger her. Og så skulle plakaterne være i det her rør her. Fordi der er ikke andre rør. Så de må alle sammen ligge i den her, hvilket er ret spændt på, sådan, hvordan de overhovedet alle sammen kan være der i, fordi der er ret mange i her. Jeg har også bestilt en til min mor og sådan noget. Nu vil jeg i hvert fald bare lige pakke dem ud, og så sætte dem i rammerne. Jeg vil egentlig bare vise jer mit værelse, som er en længe ventet roomtour, fordi jeg har ikke lavet en roomtour før, kun én gang, og den er meget, meget gammel. Ja, yeah. Hvis vi bare starter ved siden af min dør, så har jeg f.eks. en collage, jeg selv har lavet, hvor jeg bare har sat sådan, ja, nogle op, som inspirerer mig meget lige pt, hører meget J. Cole, ukendt kunstner, hører altid. Ham der er den bedste. Kanye West! Okay. Og ja, så herover, der har vi... Der er lidt tilbage. Det er den mest cheesy roomtour i verden. Hernede der har vi sådan det kedelige, hvor der ligger en bog, jeg skal læse om kvinderettigheder, som er en kattebog. Og så noget gaffatape. Og så her, der har vi billederne, som er fra Disney og begge to. Og jeg kommer til at linke det hele, så I nemt kan finde det og sådan noget. Og rammerne er også derfra. Jeg valgte nogle guldrammer, så de passer til mine smykker. Jeg ved ikke, om det er lidt åndssvendt, men jeg synes, det er så pænt ud. Og den ene, der står der bare Wanderlust på, som yeah, er en, der godt kan lide at rejse og sådan noget. Og så her der er der også en ballerina. Jeg ved ikke lige, om de kan se den. Ja. Her har vi solbriller, og det her det er de solbriller, jeg fortryder allermest i mit liv, jeg har købt. Fordi de passer ikke særlig godt til mig. Det er de her briller, jeg fortryder allermest. Det her det er den Pelle og Felix købt til mig. Så ja. Så har jeg nogle SD-kort her, som var en af Sofia, der inspirerede mig til at have det i en kasse, fordi vi snakkede, at vi altid blev væk. Og heroppe, der ligger bare en YouTube-hejs, linser og harddisk og sådan noget. Ikke så spændende. Vi rykker. Herover der har vi set mit make-up-bord, som jeg sidder og synger om hver morgen, som I ser i mine vlogs. Jeg har bare et hav af børster, og så det, man gør, vi bruger til hverdag, det er primært det her, sådan en serie. Og en masse hårlak, fordi jeg krøller mit hår hver morgen. Nogle vildt grimme stødeblomster, jeg har for evigt, og så hænger jeg bare min ørering her. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor. Og mit krølle... Ah! Okay, jeg har lige krøllet mit hår! Mit krøllejern, og der er rigtig rod i den her skuff, og det er en masse ting, jeg ikke bruger. Og nederen er der også lidt rod, men altså, I må godt se det, fordi seriøst, mit værelse. Det er lidt rodet. Og min yndlingsting, en af mine yndlingsting. Det er en collagebag, som jeg har haft i 100 år. Okay, det var en overdose, så jeg tror, det er et halvt år. Vi har Charlotte Pleasure, vi har noget Nars, vi har noget Fresh Prince, som jeg aldrig nåede så færdig, fordi Netflix fjernede det. Og så har vi nogle billeder her, vi har Magnus og Katrine, og mine tider til hudpleje, eller så jeg altid husker det. Leonardo DiCaprio, mine venner. Ja, vi rykker. Okay, det her er nok mit absolut yndlingshjørne nogensinde. Vi har billederne heroppe, som er fra Disney, og jeg føler bare, at det var præcis, hvad der manglede for det, som at gøre det her hjørne sådan færdigt.
Og det er ja, en map af New York, og så New York her. Og jeg føler, det er et fedt billede, fordi det er ligesom ikke det klassiske, det der, hvor der er, alle de har sådan det der med den der skyline, hvor der er det bare ja, en masse højhus og sådan noget, hvor der jeg godt kan lide den her side af New York, sådan, også når jeg har været der og sådan noget. Sådan, det er virkelig hyggeligt. Og ja, det er lidt cheesy at have sådan New York, ikke, op sådan hængende, fordi det har alle, men jeg ved det ikke. Jeg kan virkelig godt lide den by og sådan. Så ja. Og så hernede, der har vi mine pladeafspillere. Hvor det er, jeg har sådan, okay, jeg har kun to plader. Jeg har Nars, og så har jeg Skarts plade. Den er så normalt ikke på, det var kun lige for pynt, fordi ellers så bliver den alt for stød på min værelse. Så har jeg en plante, som jeg har fået af Johan i fødselsdagsgave. Herover der har vi en seng. Det er sådan virkelig, virkelig kedeligt. Og jeg sover med det grimmeste sengtøj, og jeg har to dyner. Og så har vi min højtaler, som... Det er mine. Ja, dem har jeg stjålet på min lillebror. Jeg ved ikke, hvor pænt det ser ud, men altså, ja, det er vigtigt at kunne høre musikken, når det ser pænt ud. Og så min computer, den plejer at stå her, fordi den plejer at være til musikken hele tiden. Og så herovre, der har vi min knagerække, hvor jeg bare har den taske, jeg bruger hver dag. Den jakke, jeg primært bruger hver dag. Og så lige ganske. Og op over, der har vi endnu et billede og ramme fra Desenio. Ja, det er så København, fordi jeg kan også godt lide København, okay? Der er mange byer, jeg godt kan lide. Jeg ved ikke, jeg synes, det var et pænt billede og sådan noget. Og så kan jeg rigtig godt lide, at det er en guldramme. Det synes jeg er mega pænt. Og så noget, der står der en skoletaske, som ikke er en særlig imponerende skoletaske. Ja. Åh, men prøv lige armene. Ja, okay. Tak til Kasper. Ja, tak. Vi ses. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Hvis I kunne, så må jeg måske give den et like. Og ja, så husk, at der er en rabatkode, som hedder Christine, som giver 25% rabat. Og der står også nede i beskrivelsesboksen info om det. Og ja, så håber jeg bare, I får en super god dag. Vi ses.